Halløj og velkommen. Lige nu der er jeg simpelthen i Grækenland. Det er sygt luksus. Min stemme er lidt kras, hvis I ikke kan høre det. Jeg er lidt smadret. Luksusudsigt. Vi er her i Grækenland. 6 gutter. Det er mega luksus. Vi skal være her 8 dage. Hallo. Morgen. Og vi har simpelthen værelse herinde. Lækkert, mand. Kæft for det lækkert. Rask, han er lige stået op. Vi er alle sammen lige stået op, og vi har sådan en mega irriterende stemme. Ved du, hvad vi skal nu? Skal vi have morgenmad? Skal vi have morgenmad nu? Ja. Og vi er simpelthen med Rask. Krælle. Krælle, sig lige noget. Flop. Godmorgen. Hallo. Hallo. Hvad sker der herinde, mand? Som I kan se, så er vi simpelthen 6 gutter her. Jeg har det helt mærkende at snakke. Hvad skal vi simpelthen i dag? Vi skal på både barbecue-tur. Vi skal på en tur, hvor vi skal have noget barbecue-mad. Yay! Er du stået op, eller hvad, Kral? Jo. Nej, jeg er faktisk ikke stået op. Hvem er det? Hallo! Nej, Max. Max. Jo. Må jeg spise, eller hvad? Max, du var jo faktisk den eneste, der ikke var med på den sidste tur. Det er rigtigt. Jeg var ikke med. Jeg var hjemme i Danmark til sådan en hesteræs. Faktisk elite-ridder. Ja, okay. Nu skal vi have noget morgenmad nede på hotellet. Min sko. Så er der breakfast. Men Max, jeg har hørt hernede i Grækenland. Er vi i Grækenland? Ja, hvor tror du vi var? Hernede i Grækenland kan der godt være hest i noget kød, tror jeg. Max? Max, jeg tror jeg tror det er hest, Max. Hvad? Kun Max, det er ikke sikkert jo. Jeg gider. Max, det er ikke. Max, det var for sjov for helvede, kom nu. Max, han går meget op i de heste. Æg, bacon, pølser. Gutter, prøv at se, hvem der kommer tilbage. Max, hvad laver du? Jeg bliver nødt til at spise et eller andet, så må det jo bare være hest. Gutter, prøv at høre. Vi er nødt til simpelthen lige at snakke om, hvad det er, vi skal i dag. Hvorfor vi stod så tidligt op? Er vi stået tidligt op? Klokken er 8, mand. Altså, Krille, han skid. Der er faktisk ikke andre end os på hele hotellet, ikke? Vi skal ud og sejle i den båd, der er lige dernede. Sejler vi rundt ud til en lagune, øde ø. Så vi skal rundt på en lokal kanotur. Nej. Bådtur. Og jeg har taget nogle af mine græske veninder med. Har du taget nogle af dine græske veninder med? Hvorfor ikke det? Så skal vi lave nogle søde græske tjekker-tjekkers. Jeg har en kæreste. Nå, jeg Krille har fået en kæreste. Jeg skal have solcreme på. Det skal du, Max. Altså, hørte du, Rask, han har sørget for nogle græske tjekker-tjekkers. Hvor mange? Er det mange? Er det mange? Tre, tror jeg. Okay. Mamma! Eller hvad? Jo, jeg har min græske håndbog med. Kan jeg læse lidt? Jeg har den altid med. Kan jeg kommunikere med dem? Hvad så? Så henter Krille anden omgang, eller hvad? Kun af kage. Hvad er det for noget kage? Tada! Rund kage. Flere rund kage. Brød. Meget tør brød. Og jeg elsker kage. Det er godt, du får så meget kage, Krille. Prøv ikke det her på. Skal jeg drikke det her? Det er næsten pis. Det er ikke pis, men det... Hvad fuck er det? Det ligner pis. Jeg gider sgu da ikke drikke det, hvis det er pis. Max, okay, tager lige en tår først, Max. Jeg har allerede drukket halvdelen med. Tag nu det der og vand lidt op, mand. Er det pis, Max? Ja. Nu. Det lugter af pisse. Det er stor. Ej, fy. Det er mig, der pisse i smagen. Nej. Det er mit pisse, baby. Hver 20. Ja, pisse. Ja, det er vildt pisse. Det er meget som en morgenpisse. Fy for sæt. Drak, du også altid pisse før? Ja, det gjorde jeg. Det var ikke så godt. Men Max, han kan godt lide det jo. Det er en anden historie, ikke? Men er du klar til bådtur i dag, Anton? Nej. Eller der kommer græske chickens. Jeg kan ikke lide et andet krav. Albert, det er faktisk lidt sørgeligt. Min lille fætter Hjalte, han har fødselsdag i dag, og jeg er ikke hjemme til at fejre ham. Det er lidt trist. Jeg skal ikke sige tillykke til ham? Jo. Tillykke til Hjalte! Han er selvfølgelig sød lille fætter. De betyder alt. Familie er alt. Det er lidt sørgeligt. Nej, internet er for dårligt til at kan ringe. Hvad vil du sige til ham, hvis han var her lige nu? At jeg fucking elsker ham. Men Victor, nu skal vi skåre ovenpå. Kom, de andre er smuttet. Vi kan ikke sidde her og græde. Vi skal have en fed dag. Nej, Albert. Nu skal jeg simpelthen have det på, der hedder sololie, så vi kan blive gyldenbrune. Nej. Hvad er det? Du bliver aldrig lige så brun som mig. Jo, jeg gør. Nej. Hvem er det? Albert, jeg har en gave til. Hvad? Det er Extra Crowd Cream & Onion. Nå. Er du blevet sponsoreret af Pringles, Hansen? Nej, ikke endnu. Ød det. Jeg filmer. Fuck, kommer Crowd Cream & Onion, mand. Ej, jeg er kig! Intense experience. Extra with chili. Fy for sæt! Jeg smadrer dig, hvis du filmer min krop. Jeg ved godt, jeg ligger klammer. Kan du ikke smøre mig ind på ryggen, Jensen? Ej, men det gider jeg ikke. Jeg har gjort det en gang. Det var alt for meget. Nej, det virker ikke. Hallo, Rask. Skal du også have lidt sololie på? Nu er vi simpelthen på vej ned til båden. Vi skal på kæmpe bådtur. Det er ikke et krydstogt, men det er en lille båd. Glæder du dig til den? Jamen, det giver god mening, Albert. Jeg ville gerne have haft de der Cobain-briller, men de bliver lidt for mainstream. Skidt af! Hvad skal du røre med at sige, mate? Ej, du skal ikke røre ved mig. Hvorfor? Du er fyldt med olie. Vi skal have så meget olie på og blive så brune, så vi kan være klar til de græske chickas. Nej. Jo. Nej. Hvorfor ikke? Det er han kæreste. Nå, Krille har en kæreste. Tror du, ham der har en kæreste, Krille? Ja. Du har en kæreste. Skal vi have alt det der, gutter? Jeg betaler ikke noget af den.
flag. Kæmpe water. Det er meget vigtigt at drikke vand hernede, ellers dør man i varmen. Ja. Herre, du skal sgu da næsten farve hår igen, Hansen. Nej, jeg overrasker altså, faktisk ikke sort, så ligner jeg sådan virkelig, jeg er meget skæg. Kan du farve det sort? Nej, ja, det er helt sort, mand. Max er den søde i dag og betaler. Jeg har lige... Jeg har sat Christian til salg. Du køber dem. Første. Jeg har gjort det. Se. Hej. Krælles trøje. Har du set, hvor mange koster? Christian. Sorry, Mr. Krælle. Hvor meget koster det, Mr. Krælle? Jeg gav hende lige ekstra penge, mand. Hvorfor? Jeg var sgu ikke flere, så får fem bare ret. Du skal ikke sige det til Christian. Men den her vand er mere værd, end han er. Jordbær, I se. Du må ikke lyve. Det er himmelbær. Hej. Hvad er du? Jeg er i Grækenland. Max, prøv at, vi er ikke bare i Grækenland. Vi er i paradis. Prøv at kigge, hvor smukt der er herude. Man kan se ikke fatte det. Grækenland. Ved du egentlig, hvorfor det hedder Grækenland? Kom ned og se en mand med hår på ryggen. Er du sindssygt, har du set nogen? Jeg skulle have set dig. Altså, hvad er det helt præcis, vi skal i dag? Skal det hele, mand? Barbecue på båden, ude på en øde. Så vi skal ud og lave mad, og det kan jeg ikke finde ud af, så det får vi dem til. Nej. Er det båden? Det er båden. Barbecue trip. We are ready. We are ready. Walking. For at være ærlig, Rasmus, så synes jeg, det er lidt presset på den her båd. Det er lidt presset, men... Skal vi stå og lave barbecue på den her grill, eller hvad? Ja, det der, det bliver til en grill. Rask, hvem fanden er alle de mennesker, der skal med? Jeg kender dem slet ikke. Nej, det er damer. Rask, så du har sørget for damer? Ja, men det er kun én. De andre kommer senere. Hej. Det er stramt bare, Max. Ja, meget. Jamen, de griner alle sammen af os, og vi forstår ikke, hvad det siger. Prøv at gætte, hvad solcreme jeg er på. Hvad er fakta? Fakta 30. Fakta 50 plus. Det er ikke fyldt min mave, mand. Jeg vil gerne have noget olie. Jeg vil ikke, så man skal blive plads. Jeg Man må gerne have en lille del på maven, så ved damerne, at man har det lækkert. Det tager et Anton 2017. Det er skide godt, det der Anton. Jeg er dansker. Jeg kan ikke tage den her varme. I hold on to this storm, cause I need to be swept away, swept away. Det gør, man ikke er en hæs, hva'? Gutter, jeg gider ikke være på bunden. Jeg hopper i en gang. Yes! Så er vi kraftedet fremme. Det er for sygt. Jeg kan godt lide fisk. Hvad kan du godt lide? Fiskefisk. Hallo gutter, hende der pigen Rask har taget med, står bare derovre. Hvad med at gøre det ægget for hende? Din vlog, det er her. Hallo Viggo, går du over og snakker med en eller hvad? Nej, gør dig selv, daddy. Ja, okay. Okay. Hej. Ja. Det her, det er simpelthen nogle græske damer, Rask har taget med. Hallo. Hola, Marnina, Sana, Nindas. Kalimera. Mera. Good morning. Og du er jo raske. Hvad? Albert, hvad laver du? Jeg står lige med damerne. Du skulle tage damer med til os, mand. Albert, det er min dame. Nej, sgu da. Jeg vil sgu da også have en. Okay, hopper I nu, eller hvad? Okay, hun hopper nu. Ej, nu hopper I efter hende. Prøv at Rask, han har kun sørget for at tage en dame med til os, mand. Og så prøver han bare selv at få en. Jeg skal fandme ikke i vandet nu. De andre klarer den. What are you doing? My name is Thor. Okay, ja. Yeah. Han er for sindssygt, ham der. Kæft, det er crazy, det der. Ja, crazy Greek. Hallo, gutter, er I deroppe? Hvordan kom I derop? Må jeg ikke komme op? Jeg har ikke nogen alber, der er herop. Så hopper jeg op til de andre. Hvad er det? Jeg har fået en kæde. Hvorfor tog du ikke trappen? Var der en trappe? Og der er også en der. Så er der sgu da bare gråt heroppe, hvor gutterne er. Er det heroppe, vi skal grille? Du må slet ikke være heroppe. Det er det vores hule. Nej. Giv dig shoutout på Instagram. Må jeg så være oppe i hulen, eller hvad? Så skal du skrive lige her. Mr. Krille. Okay, Mr. Krille. Sig til kameraet. Mr. Krille skal vinde årets Instagram. Mr. Krille skal vinde årets Instagram. Ja. Det skal han ikke. I skal bare lade være med det. Ikke noget, ja. Det lugter bare krævet. Det der vi laver mad. Altså alle os der er i hulen her. Nej, du rører den ikke. Jo, jeg rører to nu. Filmer du den? Ja. Åh, den tisser. Hvad lavede den? Der tisser. Nej, det er. Den er jo lige glad. Jeg tror, den er død. Det er lige vist, hvad man gør. Rask, jeg nødder at bade med hende der alene, mand. Han tog hende bare fra mig. De kysser sgu da, mand. De døde? Ja. Albert, jeg tror, de så, jeg gjorde det der. Er det et M, der står der? M for hvad? For mig. For Mester Krilles hule. Wow. Jeg er rask, han laver damer, bro. Ja, okay. Jeg har fanget en cicade. Du tæmmer bare dyrene, mand. Ja, fordi jeg dyr tæmmer, mand. Hvad er det, du gør? Jeg har en hest. Hest? Hest? Max savner sine ponyer derhjemme. Gør man ikke en hest, man? Kaskelotvaler, blåvaler, narvaler. Where's Rask? Hvad? Go see me. Jeg tror gerne, hun vil have, at jeg skal svømme nu, men det tør jeg ikke. I can't swim. Yes. Nej. Okay, then you hold the camera, come. Kom så. You will jump. Should I jump? Yes. Hvad fuck laver du, Rask? Jeg er i gang med hende, mand. Du skal ikke tage hende. Okay, vi hopper sammen. Jump together, come. Det er sygt nøjeren. Is there a søpindsvin? Is it dangerous? No. Hopper. Gælder! Jeg kan ikke lide det her. Atta, hun kan lide mig. Jeg tror ikke, hun kan lide det. Det er egentlig fucked up. Er det rimelig fucked up?
Vi var for sindssygt ude. Svan. Svan? Ja, hun siger en svans, men det er fint. Can you jump again? Johnny! To barbecue. We love barbecue. We love gris. And Denmark. Ja. Der mødte jeg lige en mand med hår på ryggen. Ja, ja. Gud, hun er jo fucking luksus, hende der. Det er min gamle kæreste. Vil du ikke lige lade hende være? Jeg tager hernede. Du sagde sgu da, du havde damer til nej, os, mand. Det har jeg også sagt. De kommer senere. Hvem er hende der så til? Det er min gamle. Så hun er til dig, eller hvad? Ja. Jeg synes, nu er jeg sgu da svømme med hende og sådan noget, mand. Hello. Water, yes. Du kan altså godt lide mig. Jeg kommer til at savne dig. Det vil jeg bare lige sige. He's gonna miss you. Group hugging. Group hug. Rask. Kom til hovedet med. Hvad siger du, kom til hovedet med? Det er Nikolaj. Gida. Jutta Hilda. Hedder hun Hilda? Gida. Gida. Så du har mødt hende der før, Rask? Ja, ja. Du laver damer, mand. Kan du ikke tage hende der i stedet for, mand? Ah, du er sjov nu. Du tager hende den gamle der, så får jeg hende her. De er gået i gang med at grille nu, mand. Squeeze den, så går de kameraet i stykker. Hun dræber fisk. No. It's dead. Do you think you can eat it? Hvad er det, min mumitrol? Just leave it. Jeg skal æde den. Badass. Som I kan se på Max, så var han ikke med på Mallorca, så derfor er han blevet mega bleg. Det er lidt bedre. Du er sgu en hvid fis, Max. I'm the white boy from Denmark. Victor, han har fundet en krabbe. Han laver lige crab dab, Anton. Det er min far, der kan. Det er min far, der gør det, mand. Far, der kan. Skud til Daddy Dyrlund. Det er en krabbe. Hallo, må jeg prøve at holde krabben? Vi tager det værv! Her, jeg giver den til dig. Ej, hvor er det sød. Går I rigtig to og hygger her, hva'? Hvad? Jamen, fred. Jamen, gå og hygge sig lidt, ikke? Men så går vi bare og hygger bagi. Call tzatziki. Ja, tzatziki. Spørg om jeg vil have tzatziki. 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 Nudussel. It's like the jungle, man. Where are we going? Til hvad tørst? Okay, hun har lige fortalt mig, at vi skal over til en kirke. Ej. Kan du følge med, eller hvad? 100.000 kroner for DBA. Nu er vi kommet allerøverst op. That the church. Ja, yeah. Nikolaj. Hallo, du skal ikke gå og kalde på Nikolaj. I'm the man. Hej. Det her, jeg skal giftes. Vil du giftes her? Det her, det her er, man bliver... Hvad fanden er det her? Jesus, vi har det. Der er givet en offering gave. Det er givet en offering gave. Jeg har det sindssygt varmt. Jeg har aldrig nogensinde set Max svede så meget, og det er rigtigt. Det tænder lys. Hvorfor? Der er ingen lykke, hvorfor man tænder det, ikke? Ja, det er fordi, du ved. Ja, man tænder det for... Max, du ser endnu mere hvid ud herinde. Ja, jeg har det meget varmt. Jeg er lækker. Jeg er super lækker. Hallo Rask, kan vi ikke gå ned nu, mand? Jeg skal med at bade. It was really funny. Hvad sker der? Vi skal have et billede. Ej, mand, ikke uden mig. Det skulle da med. Nej, gå væk. No, go hvad away. Hvad fanden laver du? Skulle da med på det, mand? Nej, hvor ser I syd ud. Yeah. Hallo, jeg skal også lige have et billede med en. Vi skal sgu da også have. Tzatziki. Tzatziki. Men tog du billede, Grim? Ja, det var lort. I passer ikke sammen. Tzatziki! Tzatziki! Hun elsker det. Hallo! Er du det kærten? Okay. Så griller vi. Den er levende, den fisk. Så de her gutter lige fanget en nøgen fisk, mand. Lego. Nogle græske drenge, de fanger bare fisk her. Det er lækkert. Jolle. Mad. Barbecue. De glæder os. Det smager godt. Barbecue. No. Men det, der simpelthen sker, det er... Anton og Max er svømmet over på den anden ø. Anton og Max er simpelthen svømmet over på den anden side af øen. Der er i hvert fald 500 meter derovre. No. You like me? Du kan ikke bare stå og grine, mand. You are a good guy. Yeah, I'm a good guy. Yes, woo. Nu smager vi på den fisk, vi selv har fanget. Der kommer jeg til, hvor fuck er I været? Jeg var helt over på stranden derovre. Vi sad sammen med ham der manden med hunden. Og så var sådan en kæmpe barracuda. Nå, de har simpelthen været afsted der, de kommer tilbage. Vi er ikke urolige mere, vel gutter? Fuck, så er freden forbi. Det var en alt for sindssyg bådtur. Vi er simpelthen kommet tilbage nu til hotellet. Jeg har svømmet en kilometer frem og tilbage. Det vil sige 2 kilometer i alt. Det var sindssygt. Jeg har ligesom også 30 millioner. Fucking Game of Thrones spoiler over det hele. Fordi det er HBO Nordic. Der er fucking spoilers overalt. Vi kan godt være lade være med at dele det, når der er nogen, der ikke har set det, men det er fucking dårlig stil. Ja. Men nu er vi i hvert fald tilbage til hotellet. Jeg stopper vloggen for i dag. Det har været en alt for crazy dag. Der har været gang i den. Gutterne har været ude at svømme. Vi har været ude på den sygeste ø. Jeg har fået lavet lidt damer. Ret nice. Men I skal glæde jer til at følge med i nogle flere vlogs hernedefra. Jeg slutter herfra. Husk at smide et like. Og så tjek også lige Mallorca vlogsene, hvis I har lyst til det. Og husk nu, I kan nominere mig til årets vlogger, hvis I har lyst til det. Tak fordi I så med. Vi ses. Ha' det godt. Hej.